Lad os prøve at læse et stykke af kapitel 3, så efterhånden så kommer vi forhåbentlig hele kapitlet igennem. Lad os prøve at se. Kong Nebukadneser lod fremstille en billedstøtte af guld, der var 60 alen høj og 6 alen bred. Han opstillede den i Duradalen i provinsen Babylon, og kong Nebukadneser sendte bud om, at satrapperne, fyrsterne, statholderne, rådgiverne, skatmestrene, dommerne, politimestrene og alle provinsens embedsmænd skulle samles. De skulle komme til indvielsen af den billedstøtte, kong Nebukadneser havde opstillet. Så samlede satrapperne, fyrsterne, statholderne, rådgiverne, skatmesterne, dommerne, politimesterne og alle provinsens embedsmænd til indvielsen af den billedstøtte, kong Nebukadneser havde opstillet, og de stillede sig op foran den. Der råbte Herolden med høj røst, til jer lyder befalingen, I folk, stammer og tungemål, når I hører lyden af horn, fløjte, sider, harpe, salter, sækkepiber og alle andre instrumenter, skal I kaste jer ned og tilbede guldstøtten, som kong Nebukadneser har opstillet. Enhver, der ikke kaster sig ned og tilbeder, skal straks kastes i ovnen med flammende ild. Så snart alle folkene hørte lyden af horn, fløjte, sider, harpe, salter og alle andre instrumenter, kastede alle folk, stammer og tungemål sig ned og tilbad guldstøtten, som kong Nebukadneser havde opstillet. Der er mange idéer om, hvorfor at kong Nebukadneser havde valgt at fremstille den her guldstøtte. Den, som der nok er mest enighed om, det er den profeti, som han havde fået i det forrige kapitel. Han havde haft en drøm, som Daniel tydede for ham, hvor Daniel så siger til ham, at den der støtte, han har set, en eller anden statue, så er den havde et hoved af guld, og det hoved, det er dig, Nebukadneser. Og efter dig, så kommer der nogle andre riger, som skal have stor indflydelse i den her verden. Og så virker det til, at kong Nebukadneser har tænkt, det der med mig, og at jeg er et hoved af guld, det lyder da meget lækkert, ikke? Så han blev så fokuseret på den idé, at han tænkte, jeg vil opstille en obelisk, fordi det er sådan i virkeligheden sådan en slags obelisk, ikke? Og så skal jeg klæde den i guld, så alle folk kan ligesom se, at det er mig. Men om det var det eller ej, det ved vi faktisk ikke helt. Vi ved i hvert fald også en anden ting. Vi er ret sikre på, at det ikke var en solid billedstøtte af guld. Det var ikke bare guld over det hele. Det var helt normalt dengang, at man lavede et eller andet, som man så beklædte med bladguld. Ikke? Altså guld er jo sådan forholdsvis sjældent selv i dag. Men det var endnu mere sjældent dengang. Hvis du har guld, der er rimeligt ren, så kan du banke det ud, så det bliver sådan helt fladt, og du kan bruge det dækdetal på alle mulige ting, og få det til at se enormt fascinerende ud. Men det, som jeg synes er mest interessant ved lige præcis den her del af kapitel 3, det er, hvorfor er der ikke nogen, der stiller spørgsmålet, hvorfor? Nej. Hvorfor siger de bare ja til det her? Her er en billedstøtte, den er klædt i guld, den ser godt ud. Nu skal I tilbede den. Der burde være nogen, der har tænkt, hvorfor? Det er der måske også nogen, der gør, men de tør ikke sige det. Men ikke nok med det. De får jo også fed musik til. Musik betyder faktisk kolossalt meget. Jeg er enormt glad for musik. Og noget musik kan gøre folk glade, det kan også gøre folk vrede. Det kan påvirke os på alle mulige måder, og det gør, at vi kan sige godkende ting, som er åndssvage, undskyld at bruge det ord, men på basis af musikken. Tilbage i 60'erne, der vandt Luxembourg Melodi Grand Prix med en sang, der hed Poupidi Sire, Poupidi Song. Jeg kan ikke udtale det rigtigt. Det er en fransk sang, skrevet af Serge Gainsbourg. Og det var en 14-årig pige, der hed Franz Gall, som sang den, og det lyder fantastisk. Det gør det virkelig. Og folk i Europa, de tænker, wow, det lyder godt det der. Det er virkelig fantastisk. Hende stemmer vi på, og så vinder hun. Men det hun egentlig sang, den her 14-årige pige var, altså hun sang noget på fransk, som de fleste også ikke kan forstå. Jeg er en dukke af voks med savsmuld i mit hoved, som synger om kærlighed, som jeg er alt for ung til at forstå. Og I kan lide det, fordi at det ser godt ud. Ikke? Det er genialt. Det er virkelig genialt tænkt af
Serge Gainsbourg, han havde det med at drille folk, fortælle folk, hvad han virkelig mente, og så pakkede han det ind i lækker musik, med et lækker sprog til med, som gjorde folk, de bare åd det råt. Ikke? Mm. På vej hertil, så har jeg selv hørt, jeg kan også lige høre det, der hedder, ikke hiphop, men trip-hop hedder det, sådan en lille afart af musik. Men jeg kan godt lide at høre det på fransk, fordi så kan jeg ikke forstå, hvad de synger. Så slipper jeg for at tænke på det. Jeg ved ikke, om det er en god idé, men det, jeg kan i hvert fald godt lide det. Okay, men musik kan gøre, at vi æder, vi sluger tingene mere råt, end, det, end vi burde gøre. Nogle gange kan jeg nok huske, at i starten af 90'erne, der havde vi det der trosbevægelsen at prøve på at komme ind i Skandinavien. Og vi havde Troens Ord, nej, jo, det hedder vist Troens Ord, tror jeg nok. Oppe i Uppsala, ham der Ulf Ekman. Og rigtig mange præster, både i frikirke såvel som i folkekirke, sagde, det der er det forkert, der er simpelthen det er noget galt. Men alligevel så begyndte man at æde det råt, fordi deres musik, wow, der var godt nok frisk. Så det sneg sig ind på den måde igennem musikken, og pludselig så er vi blevet inficeret af den der trosbevægelses, hvad hedder det, idéer, som ikke var baseret på Bibelen, men på noget helt andet sted for, men man brugte Bibelen til at argumentere for det. Så musik kan snyde os. Og de får jo også det her gode musik. Det er jo en, altså det er ligesom at være med til olympiade, der er alt muligt smart satering. Og de kaster sig bare ned, og så tilbeder de. Nogle gange så har vi som borgere i et samfund også tendens til, at vi glemmer at spørge, hvorfor? Fordi nogle gange så siger samfundet noget, gør sådan, ligesom kong Nebuchadnezzar sagde, gør sådan, og der er ikke nogen, der tænker eller spørger, hvorfor. For eksempel, der er en idé om, at børn under 6 år, ja, de skal i børnehave. Hvorfor? Altså, hvis man tager til Vesttyskland, eller det gamle Vesttyskland, ikke? Så er det ikke normalt, at man sender sine børn i børnehaven. Det er det i Danmark. I det gamle Østtyskland, der gjorde man det. Det var helt normalt, ikke? Så det der idé med, at man skal sende sine børn i børnehave, det er ikke bare et eller andet, som er helt normalt. Nej, det er noget, man er bestemt i Danmark. Ja, sådan gør vi. Men ingen stiller spørgsmål om, hvorfor. Eller, hvad hedder det? Min kone, hun valgte jo på et tidspunkt at sige, hun ville gerne gå hjem og passe børn, og så tage børn ud af børnehave, i stedet for vuggestue. Nej, ikke vuggestue, dagplejerne. Og det er ikke fordi, der er noget galt med børnehaven, og heller ikke noget galt med dagplejen. Jeg har ikke noget problem i at sende mine børn i derhen, nu er det så store, det de ikke gider mere. Men det behøver ikke noget, det behøver ikke nødvendigvis være forkert at gøre det, men det behøver ikke være noget, man bare skal gøre, fordi at samfundet synes, det er bedst. Men min kone valgte så at gå hjemme, og så var der nogle mennesker, jeg mødte, som fortalte, at man, det var, at begge forældre skal jo arbejde, og man kan jo ikke gå hjemme begge to, og så sagde jeg, men min kone går hjemme. Nå ja, det er jo, jamen hvis hun får et arbejde, så skal hun tage det. Nej, det skal hun ikke. Jamen hvis hun ikke tager arbejde, så kan hun ikke få dagpenge eller kontanthjælp. Nå, det får hun heller ikke. Og de var sådan helt, hvad? Fordi de har slet ikke tænkt på ideen. Hvorfor skal begge forældre arbejde? Og der er ikke noget galt i, at begge forældre arbejder. Det siger jeg ikke. Men bare fordi samfundet siger, det er bedst sådan, behøver det ikke nødvendigvis være sådan. Så vi må godt tænke selv, og vi må også godt stille spørgsmål, hvorfor? Og nogle gange, så er der altså folk, der også bliver vrede over, at vi stiller spørgsmål, hvorfor? Som dengang, man satte 16.000 kors op med motorvejen, til at få os lige til at blive mindet om, der er altså 16.000, der bliver dræbt i deres mors mave, hvert eneste år. Og det er jo egentlig meget det, de ville lige få os til at tænke på. Det prøver man så på at forbyde og prøve på at fjerne dem, men altså, vi havde loven, eller jeg var ikke med sig, men altså, loven havde de jo med sig, så det kunne ikke bare fjernes. Og den politiker, som var kendt for at være børnenes politiker og de svages forsvarer, Mette Frederiksen, hun gik ud og sagde, at det her var en skændsel. Så den politiker, som ville være de svages forsvarer, ville ikke forsvare en eneste af dem her, som var de allersvageste. Hun ønskede ikke, at man skulle stille spørgsmål til det her. Og det er ikke for at undergrave hendes autoritet som statsminister. Det vil ikke min opgave at gøre.
Men jeg synes bare, at det sad ikke særlig pænt på hende, hvis hun skulle være de svageste forkæmper. Okay, Nebuchadnezzar har den her idé. Tilbe den her støtte, og hvis I ikke gør det, så bliver jeg vred, og så kaster jeg jer i en ovn. Så lad os prøve at læse videre fra vers 8. Da trådte nogle kaldæiske mænd frem med anklager mod jøderne. De sagde til kong Nebuchadnezzar, kongen leve evigt, du har udstedt den befaling, konge af den værd, der hører lyde. Lyden af horn, fløjter, sitar, harper, salter, sækkepiber og alle andre instrumenter skal kastes ned og tilbyde guldstøtten. Og at enhver, der ikke kaster sig ned tilbyder, skal kastes i ovnen med flammende ild. Nu er der nogle jødiske mænd, Shadrach, Meshach og Abednego, som du har sat til at styre provinsen Babylon. Disse mænd retter sig ikke efter dig, konge. Din guld dyrker de ikke, og den guldstøtte, du har opstillet, tilbyder de ikke. I bund og grund så er det nok bare misundelige over, at det ikke lige var dem, der blev sat til at få de her gode jobs, som de her tre havde fået. Og de var bare irriteret på dem og tænkte, nu har vi et argument for at komme af med dem, fordi jeg tror egentlig på en eller anden måde, at de var ligeglade med, om de her tre de tilbød støtte noget eller ej. Men det var for at komme af med dem. Men om ikke andet, så står der, da befalede Nebuchadnezzar i vrede og harme, at man skulle hente Shadrach, Meshach og Abednego. Disse mænd blev så ført frem for kongen. Nebuchadnezzar spurgte dem, Shadrach, Meshach og Abednego, er det sandt, at I ikke dyrker min Gud og ikke tilbyder den guldstøtte, jeg har opstillet? Hvis I vil kaste jer ned og tilbyde den billedstøtte, jeg har lavet fremstille, når jeg hører lyden af horn, fløjte, sitar, harpe, salter, sækkepiber og alle andre instrumenter, så er alt godt. Men hvis I ikke vil tilbyde, vil I straks blive kastet i ovnen med flammende ild. Hvem er den Gud, der så kan redde jer ud af min magt? Og lad os lige starte med at sige noget positivt om kong Nebuchadnezzar her. Han lod dem selv få lov at sige det. Han lyttede ikke bare på, hvad dem, der sagde noget om Shadrach, Meshach og Abednego. Han lod dem selv forsvare sig. I stedet for bare at tænke, at de er dumme i ilden med dem. Så der var noget retfærdighed, som han havde lidt styr på alligevel. Der er nogle ting ved Nebuchadnezzar, at han var god til at holde loven på en eller anden måde. Han var iskold på mange måder, men han var god til at holde sig til loven og få tingene til at fungere, hvad de ting angår. Men læg også mærke til, hvad der står her. Hvad er det nu? Så hvis de ikke vil gøre det, men hvis ikke vil tilbyde, vil I straks blive kastet i ovnen med flammen ild. Hvem er den Gud, der så kan redde jer ud af hans magt? Hvad er det egentlig, Nebuchadnezzar gør her? Han siger, min Gud, det er den der guldstøtte. Sådan, den er jeg lavet, ikke? Så den skal I tilbyde. Og hvis I ikke tilbyder den, hvad er det så for en Gud, der kan hjælpe jer? Hvem skulle det være? Og dermed gør Nebuchadnezzar sig selv større end Gud. Fordi, hvordan skulle Gud kunne hjælpe jer til at komme væk fra min vrede? Og jeg siger jer, kong Nebuchadnezzars vrede var svær at komme udenom. Folk, de var mega bange for ham. Det kom vi også tilbage til lidt senere. Så han har den her idé om, jeg er konge af Babylon, som var kæmpe rige. Og han var en dygtig konge. Det var han også. Men han var større end Gud i hans egne øjne. Og det kom vi også tilbage til i kapitel 4. Han så sig selv som en, der var større end Gud. Hvem kan undgå min magt, min vrede? Og her er det så fantastisk, det som de svarer. Shadrach, Meshach og Abednego svarede kongen, Nebuchadnezzar, vi behøver ikke at svare dig. Kommer det dertil, så kan vores Gud, som vi dyrker, redde os. Han kan redde os ud af ovnen med flammende ild og ud af din magt, konge. Og selvom han ikke gør det, skal du vide, konge, at vi ikke vil dyrke din Gud, og at vi ikke vil tilbyde den guldstøtte, du har opstillet. Og jeg elsker den tro, de står på her. De kommer ikke og siger, Gud, han vil selvfølgelig sørge for at redde os, så du kan blive totalt ydmyget og sådan noget. Det er ikke det, som ligger dem på sinden. Deres ønske er at holde sig til Gud i medgang og i modgang. Nogle gange så er livet hårdt, og nogle gange så er livet nemt. Og hvad end det er nemt eller ej, så er det vores opgave at stole på Gud og holde os til hans ord. Også selvom der kommer tider,
hvor det er klar modgang. Det var de så i her. Nogle har jo brugt det her, den her kapitel til at argumentere for, at Gud han vil sørge for det i alle ting på den måde, at han vil udfri dig på en eller anden smart måde, så verden bliver ydmyget. Men der er jo faktisk folk, der bliver dræbt hvert eneste år på grund af deres tro på Jesus, som ikke bliver udfriet, som vi senere han kan se, at de her tre bliver udfriet. Der er også nogen, der bliver udfriet på mirakuløs vis, men vi er ikke blevet lovet det. Men vi blev lovet det her, og er vi tro til enden, vil han frelse os og tage os hjem til ham. Og hvor meget bedre er det ikke at være hjemme hos vores fader i himlen? Og det er den sande udfrielse, når det kommer et stykke. Men vi kan ikke bare tro, at vi bliver lovet et eller andet. Jeg kendte engang en dame, som havde meget, meget svært ved at leve et stabilt kristent liv, og det kan jeg også godt forstå, man kan. Men ofte så handlede det om, at hendes forståelse af, hvem Gud var forvirret. Så hvis tingene ikke lige blev, som hun ville have, det skulle blive, så sagde hun, at Gud havde svigtet hende. Men nej, det var ikke Gud, der havde svigtet hende. Det var hende, der ikke havde forstået, hvem Gud er. Man kan ikke bare få Gud til at gøre det, som vi vil. Fordi hvis vi bare får Gud til at gøre det, som vi vil, så er han jo bare en Gud, som er lavet ind i vores hoved. Og det er ikke en Gud, der kan frelse os. Vi har brug for den sande Gud, som kan frelse os. Og vi har brug for at underkaste os ham. De tre herrer her, de havde god grund til at være rigtig irriteret over, kong Nebukadnæser, ikke? Fordi de var jo blevet kastreret for at kunne blive ansat i det babylonske rige, som for at kunne være inde på paladset der. Så det var den eneste sagen. Og de var også blevet taget fra Jerusalem, hvor de egentlig havde et ret lækkert liv. De kom jo fra nogle rige familier i Israel, eller i Jerusalem. Så de mistede en masse. Men det var ikke det, de klagede over. De kunne jo godt have stået der, ved du hvad, altså, du er taget fra Jerusalem, ikke? Og vi havde en meget fedt derovre. Så kom vi herover, så skal vi til at spise din underlige mad, som er uren. Og så kastrerer du os ovenkøbet. Nej, ved du hvad, vi gider ikke tilbyde din billedstøtte. Det er slet ikke det, de fokuserer på. Det kunne jeg ellers godt finde på, hvis det endte med mig, ikke? Men det er ikke det, de tænker her. De er simpelthen fokuseret på, vi holder os til Gud. Og nu har Nebukadnæser så spurgt dem, og de har fået lov til selv at sige det, som de skal sige. Og han er nu sikker på, jamen de vil jo ikke tilbyde min Gud. Og så står der, da blev Nebukadnæser opfyldt af vrede mod Shadrach, Meshach og Abednego, og hans ansigt blev ganske fortrukken. Han er jo ikke vant til, at folk talte ham imod. Så, altså et fortrukken ansigt. Jeg skal nok lade mig vise det her på video. Men han var virkelig vred. Han befalede, at ovnen skulle ophedes 7 gange så meget som sædvanligt, og han gav befaling til nogle stærke mænd i hæren om at binde Shadrach, Meshach og Abednego og kaste dem i ovnen med flammende ild. Og bare det her i sig selv viser, han er ekstremt vred. Fordi hvorfor skal den varme 7 gange så meget op, ikke? Kan ikke bare sætte den lidt ned, så det tager længere tid for dem at blive ristet, ikke? Altså, nej, den skal 7 gange så varm, som gør, at de bare bliver brændt meget hurtigere. Og hvorfor skal det bindes? Det er pjat, ikke? Han er helt op at køre. Og kan man så ophede den her 7 gange så meget? Nej, det kan man ikke. Altså, det var jo der smelt, hvis det endelig var. Så jeg ved ikke, hvordan de tænker, hvad 7 gange så meget, og de propper 7 gange så meget brand i, og så får der ild i det hele på en gang. Men han ville i hvert fald have, at der var virkelig godt gang i ovnen der, så skulle det kastes ned. Og så står der, så blev mændene bundet og iført deres kapper, bukser og huer og andet tøj, blev de kastet i ovnen med flammende ild. Fordi kongens ordre var streng, og ovnen så stærkt ophedet, blev de mænd, der løftede Shadrach, Meshach og Abednego op, dræbt af flammerne fra ilden. Og de tre mænd, Shadrach, Meshach og Abednego, faldt bundet ned i ovnen med flammende ild. Så de mænd, der smed dem ned i ilden, de blev dræbt af flammerne fra ilden. Det var så bange, så stor respekt folk havde for Nebukadnæser. De ville hellere blive dræbt af den ild, som de skulle smide de her tre fanger ned i.
end blive udsat for Nebukadnesars vrede. Det er voldsomt. Men Shadrach, Meshach og Abednego, de frygtede mere Guds vrede end Nebukadnesars vrede. Og det er faktisk det, som kristne burde gøre også, og mange mennesker burde gøre. Frygt dog Guds vrede større end menneskers vrede. Vi har brug for Guds frygt. Ikke som at vi skal rende rundt og være enormt bange for Guds vrede. Men vi har brug for at forstå, at Guds vrede er alvorlig. Og den er så alvorlig, at han samtidig med, at han elsker os, var nødt til at få betalt, få en eller anden betaling for den vrede, hvad han jo så fik igennem Jesu soneoffer på korsene. Men det her med, at man er parat til at blive dræbt af de her flammer, der var større håb ved at blive dræbt af flammerne, end ved at blive dræbt af Nebukadnesar. Så han var en meget, meget magtfuld herre. Han var ikke den eneste, som viste det her. Alexander den Store skulle jo også engang indtage et område, og så det område, han skulle indtage, eller jeg tror, det var en by, spurgte dem så, hvis du har du virkelig så meget magt, som du siger, prøv at vise din magt. Og så sagde Alexander den Store, okay, her. Der var en kløft, hvor der var ret langt ned, 100 meter eller sådan noget, ikke? Og så befalede han nogle mænd bare at gå ud over kløften, og så faldt ned og døde. Og han sagde, I kan lige gå ud over den her kløft, og så faldt ned og døde. Og da ham lederne af det by eller det område så det, så gav han op med det samme, for han vidste bare, en mand, der har så meget magt over sine soldater, kan han ikke stå imod. Så han opgav, hvilket måske var fornuftigt i det tilfælde her. Så kommer miraklet. De er nu faldet bundet ned i ovnen med flammende ild. Og så står der i vers 24. Pludselig blev kong Nebukadnesar forfærdet og sprang op og spurgte sine ministre. Var det ikke tre mænd, vi kastede bundene ned i ilden? Da svarede kongen. Jo, det var konge. Han sagde så. Jamen, jeg ser fire mænd gå frit omkring i ilden. De har ikke lidt nogen skade, og den fjerde ser ud som en gudsøn. Så gik Nebukadnesar hen til døren, ind til ovnen med flammende ild og råbte, Shadrach, Meshach og Abednego, Gud den højestes tjenere, kom ud og kom herhen. Shadrach, Meshach og Abednego kom ud fra ilden, og satrapperne, fyrsterne, statholderne og kongens ministre stimlede sammen for at se mændene. Deres lemmer havde ilden ikke fået magt over, hår på deres hoved var ikke afsvedet, deres kapper var uskat, og der hang ikke brandlugt ved dem. Det her sted gør jo, at nogen vælger at anse det her for et eventyr. Fordi så de kunne også komme ud med nogle bønner, og så plante dem, og så kom der en eller anden stor bønnestag op, de kunne kravle op i himlen på. Ikke? Altså, det var en ret vild historie. Altså, de blev kastet ned i noget ild, som var helt vildt. Og de var bundne, og de kom ud, og de er ikke bundne mere, og de lugter ikke af røg. Og jeg synes altså, at det er problem nok, når jeg griller udenfor. Jeg skal lige passe på, hvorfor noget tøj er på, for jeg kommer til at lugte af røg, og jeg skal sørge for, at hvis min kone har tøj til at blive stå i udestuen, så skal jeg lukke vinduen til udestuen, for ellers kommer tøjet til at lugte røg. Så det er meget nemt at komme til at lugte røg. Men der er ikke noget ved dem her. Det er så mirakuløst det her, at det ligner lidt sådan nogle eller andet eventyr. Ikke? Men der er én ting, som vi kan bruge til at argumentere for, at det her ikke er et eventyr. Og det har vi i det første vers, i første Mosebog, hvor det står, i begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Så hvis det er Gud, der har skabt himlen og jorden, og skabt os, hvis der er en, der har magt, evne og autoritet til at skabe os, så kan han også sørge for, at folk ikke bliver brændt af ilden. Det er ikke noget problem. Hvis du ikke tror, Gud har skabt os, og Gud ikke har skabt himlen og jorden, jamen så kan jeg godt forstå, at man ikke lige kan tro det her. Det kan jeg sagtens sætte mig ind i. Men i og med, at jeg tror på, at Gud er almægtig,
så kan han sørge for det her. Så derfor er det ikke et svært, noget, der er svært for mig at tro på. Men hvad kan vi så bruge det her til? Fordi det står her, og det er jo lavet så at, eller skrevet ned, så vi kan få noget ud af det. Og der kom jeg faktisk til at tænke på noget, som skete i Danmark for, jeg kan huske mange år, det er sådan i hvert fald 200 eller 300, det handler om de seje jyder. Hvor har man det udtryk fra? Det var nogle kristne. Vi skulle sende vores børn i skole, og dengang der havde man kun folkeskoler. Og man, en af årsagen til, at man startede skoler i Danmark, det var fordi, at kongen, som dengang var kristen, han ønskede, at danskerne skulle lære at læse, så de kunne læse i Bibelen. Hvilken fantastisk tanke at have. Men kongen dør, og der kommer nogle andre til. Og der sker så det, at kristendomsundervisningen blev lavet om. Der blev lavet nogle ændringer i kristendomsundervisningen. Og der er nogle kristne her i Jylland, som synes, det er ikke godt det der. Det går dårligt. Ikke? Så de tænker, det skal mine børn ikke være udsat for. Så de siger, I børn, I skal ikke i skolen. Vi hjemmeundervisninger. Fint nok, tænkte de. Men samfundet, staten, vil ikke have det. Så de kommer, I skal jo sende jeres børn i skole. Ja, det vil vi også gerne, hvis de kan få noget ordentligt kristendomsundervisning. Men det der, de får derhen, ikke på vilkår, vi skal acceptere det. Og så er det sådan, hvad skal vi så gøre? Jamen, så giver vi dem en bøde. Ja. Hvis de ikke sender børn i skole, så giver vi dem en bøde. Altså, det er sandt, det her er sket i Danmark, mand. Og så får de nogle bøder, og de betaler dem. Og så kommer de også i fængsel, tror jeg nok. Og de ændrede ikke mening. De blev ved med at lade være med at sende børn i skolen, fordi de vil ikke have, at de får den der dårlige kristendomsundervisning. De skal have en ordentlig kristendomsundervisning. På et tidspunkt kan de ikke betale bøden mere, fordi de har ikke flere penge. Nå, hvad skal vi så gøre? Nå, så må de jo komme på fattigdomshjem. Kommer de derhen. Og man bliver mere og mere irriteret os over det her, fordi hvorfor kan de ikke bare forstå, at de skal sende børn hen i skolen? Det er jo da ikke noget særligt. De kan bare sige derhjemme, at det er jo dårlig kristendomsundervisning. Hvorfor kan de ikke bare acceptere det? Nej, for det er de seje jyder, dem her. Og man må også bare erkende, det er jo åndssvagt det, som vi gør som samfund. Fordi det er jo ikke sådan nogle borgere, vi har problemer med ellers. Det er ikke nogen, der stjæler. Det er ikke nogen, der kommer og slås eller drikker sig sindssygt fulde. Eller sådan noget. Altså, det er jo gode samfundsborgere, som vi er ved at ødelægge livet for. Og til sidst, så bøjer man sig og erkender nederlaget som samfund og siger, I må godt lave jeres egen skoler. Og der starter friskolerne i Danmark. Så I har fået lov til at have friskoler i Danmark, fordi der var nogle kristne, der stilles op og sagde, her tager I ikke længere. Og at man så senere havde brugt på at bekrige de her stakkels friskoler. Det er så værd, der er, ikke? Men det er også blevet en del af vores danske samfund, at vi har den her frihed til at selv vælge, hvor vi vil gerne sende vores børn hen i skole. Og hvis nogle socialister har lyst til at lave deres egen friskole, så kan de jo gøre det. Der er også sket nogle steder i hvert fald. Så det der er plads til. Men de her folk, de kommer jo ud af det her uden verdens besnærende bånd på sig. Ikke? De her tre herrer, de var blevet bundet og kastet ned i ilden. De seje jyder, de var blevet bundet af samfundet, men kommer ud frie, og de har frihed til at starte friskoler op, som bygger på et kristent grundlag, og give dem den kristendomsundervisning, som de synes er rigtigt. Og de var parat til at betale en pris for det også. Behøver det altid være så voldsomt? Det behøver det ikke nødvendigvis. Nogle gange så er vi nødt til at tage nogle kampe, og i kampen, så er det måske ikke så svært endda. Fordi Jesus er jo hos os. Jesus han bare hos dem i ilden. Hvad de har lavet der i ilden, altså hvad de snakker om, altså det kunne være sjovt at finde ud af, men det får vi ikke noget at vide om. Men han var der i ilden. Ja, Jesus han er jo ikke en skabt person, som nogen tror. Han var der, før
Han blev ikke bare født af Maria. Nej, han var der før os. Før Abraham var, er jeg, siger Jesus jo. Så han er her, og han besøgte dem, og han var hos dem. Jesus, hvis Jesus vil hjælpe os igennem de svære tider, og han er hos os. Og jeg kan huske et tidspunkt, hvor jeg fik at vide, at jeg fik sådan en sundhedstjek af min læge, og så lyttede han til mig og sagde, du skal måske lige have undersøgt et eller andet her, ikke? Og det var altså, okay, fint. Og så kom jeg igennem det store maskineri på Odense Universitetshospital, og de ringer sig til mig og siger, at vi har fundet en plet på dine lunger og alle mulige andre underlige ting, og noget af det viser sig at være alvorligt, noget af det viser sig ikke at være alvorligt. Og så en af mine venner, som ikke er kristen, jeg var sådan helt, hvorfor er du ikke helt ødelagt over de her ting? Så tænkte jeg det ikke over, jeg synes bare, det er ikke sådan bekymret over. Og han tænkte, det var fordi han er kristen, ikke? Eller dengang jeg skulle opereres på mit hjerte, fordi det var noget med det, der gør. Og det var sådan en lang operation, hvor de skulle ind gennem ribben og så videre. Og det var så i Skyby, og min kone, hun sidder så ude og venter et eller andet sted. Og så kommer kirurgen ud til hende efter operationen og siger, det gik godt, så nu kan du godt spise. Og så siger hun så, at hun havde spist. Og så kigger han sådan lidt, hvad er det for en kone, der bare spiser, mens man lever der med åbent hjerte egentlig. Men så ser han, at hun har en bibel liggende ved siden af, og så forstår han godt, at hun kan bare se på ham. Så forstår han godt, at hun har et håb. Hun er ikke så bekymret, ikke fordi hun ønsker, okay, kan jeg ikke snart smutte ham der? Håber jeg ikke. Hvad hedder det? Men han forstod, at der var et håb. Så det var noget, der var større end det. Og ja, det var stor. Okay. Det kom en afslutning, som på den ene måde kan ses som en god afslutning, og samtidig, den er ikke helt færdig. Lad os læse fra vers 29. Nebukadnesar sagde, efter de er kommet ud, og de har ikke, altså lugter ikke noget ved dem, og de er jo helt, helt fine. Nebukadnesar sagde, lovet være Shadrach, Meshach og Abednego, Nebus Gud, som sendte sin engel og reddede sine tjenere. Fordi de sendte deres lyd til ham og overtrådte kongens ordre. De ville hellere prisgive sig selv, end dyrke og tilbyde nogen anden Gud end deres egen. Denne befaling udstiller jeg til alle folk, stammer og tungemål. Enhver, der udtaler en forhåndelse mod Shadrach, Meshach og Abednegos Gud, skal sønderlemmes, og hans hus skal lægges i grus, for der er ingen anden Gud, der kan redde som han. Og kongen gav Shadrach, Meshach og Abednego høje stillinger i provinsen Babylon. Det lyder jo fantastisk, det her, ikke? I skal, hvis der er nogen, der siger noget grimt om de her tre skud, så skal jeg nok komme efter jer, ikke? Wow. Nu har de godt nok lige fået vendt støtten fra at Nebukadnesar var imod dem, til at nu har han bare for dem, ikke? Men hvad er det egentlig, han siger? Enhver, der udtaler en forhånelse mod Shadrach, Meshach og Abednegos Gud. Hvor er han selv henne i det her? For det var endnu ikke hans Gud. Det kommer senere. Men det var ikke hans Gud endnu. Og der er faktisk ret mange folk, der ved noget om Gud. Og kan tale om Gud. Og det gjorde Nebukadnesar også. Han havde lært noget om Gud igennem Daniel. Igennem de her tre herrer. Og han begyndte at forstå Gud. Den jødiske Gud. Han er større end de andre. Han kan noget særligt. Men det var endnu ikke blevet, eller det var endnu ikke hans egen Gud. Han har ikke overgivet sig til Gud endnu. Jeg kan også huske, før jeg blev kristen, der tænkte jeg meget over det med Gud. Jeg læste også i Bibelen, og jeg snakkede med mange kristne. Og jeg snakkede også med andre folk, som ikke var kristne, om Gud. Og jeg kunne fortælle enormt meget om Gud. Husk, en uge før jeg blev frelst, der var jeg på, så tog mig og mine venner, vi tog en tur til København, vi købte en kasse øl, så tog vi en tur til København, sad i toget og drak. Og så sidder der så en dame der i kupéen, og så fortæller jeg hende om Gud. Jeg vidste jo en masse om Gud. Men det var ikke min Gud endnu, eller nærmest sagt,
jeg tilhørte ikke ham endnu. Og det nytter ikke nok. Det nytter ikke noget, at man bare ved noget om Gud, og ved, at det er den sande Gud. Vi har brug for, at vi har overgivet os selv til ham, og blev hans barn i stedet for. Og det havde Nebukadneser brug for at finde ud af. Og så kan vi nogle gange tænke det her. Han er godt nok lidt langsom, ham her Nebukadneser. Burde han ikke have fundet ud af det her i forvejen? Jo, og ved I hvad? Jeg er i hvert fald også langsom, og hvis I er i tvivl om det, så kan I spørge min kone. Fordi hun ved i hvert fald, at der er nogle ting, jeg er ret langsom til at fatte, og så nogle ting, jeg er lidt hurtig til. Og sådan var der også med Nebukadneser, sådan er der med os andre, med os alle. Men det er én ting, der kan være god ved, at man er langsom ved det her. Bare det ikke går for langsomt, selvfølgelig. Det er, at hvis man får tænkt så meget over det, så får det også lov til at få rod i os. Og det er også det, Jesus taler om, om sødmanden. Det skal have ordentlig rod i os, hvis vi skal også kunne få frugt. Og det fik frugt i, fik både rod og frugt i kong Nebukadneser, hvilket vi ser i den næste kapitel. Lad os bede. Tak, Jesus, for dit ord her. Tak, du hjælper os til at kunne gå igennem de hårde tider, når de kommer, og ikke glemme dig i de lette tider. Lad alt holde os til dig, og stole på, at du er den, du er, og at du hjælper os igennem. Amen.